For at oprette en ny kunde, en ny debitor i NAV 2013, så skal du klikke ind på afdelinger. Så klikker du ind under salg og marketing. Og under salg. Så under lister vælger du debitorer. Her får vi så listen over de kunder, der allerede er oprettet. Hvis vi vil oprette ny, så klikker vi på ny, eller man kan taste genvejen Ctrl N. Så skal vi til at starte med at angive et nummer. Det mest benyttede er, at man opretter kunderne efter telefonnummeret. Hvis vi ikke skriver noget nummer, så tildeler navn automatisk selv en nummerserie. Så udfylder man ellers navn, adresse og de informationer, man synes er relevant. Så kan vi angive en sælger. Vi har mulighed for at tilknytte et ansvarscenter, hvis vi har flere forskellige afdelinger. Hvem er det egentlig, der har ansvaret for den her kunde? Vi kan oprette noget servicezone. Vi har en videre mulighed for under kommunikation at angive fax og e-mail hjemmeside. Under fakturering kan vi vælge, om vi skal have en anden fakturakonto, hvor mange fakturakopier, rabatkode, ERN-nummer. Det man skal være opmærksom på, det er, for at man kan bogføre på en debitor, man har oprettet, så skal virksomhedsbogføringsgruppe, moms virksomhedsbogføringsgruppe og debitor bogføringsgruppe være udfyldt, ellers kan man ikke bogføre på kunden. Så kan man også tildele en debitor prisgruppe. Man kan tillade linjerabat, pris inklusive moms, forudbetaling i procent. Under betalinger har vi også mulighed for at vælge forskellige ting med betalingsbetingelser, kode og form og rykkerbetingelser. Under levering kan vi angive noget lokationskode, om vi skal tillade at samle fakturer. Må vi delevere, eller skal det altid være samlet? Der er forskellige muligheder. Klikker vi på Naviger, så kan vi også oprette forskellige kontaktpersoner. Og vi kan også angive forskellige leveringsadresser. Når man har udfyldt de informationer, man vil have på kunden, så er det bare at lukke ned. Kunden den er gemt.